Efter at have kysset en kæreste farvel på et gadehjørne, går jeg ned ad gaden og runder hjørnet ved min karré. Cirka 20 meter foran mig bliver jeg opmærksom på en høj person, der nærmest ligner en alien med de lange lemmer og det store deforme hoved. Bevidst om, at det selvfølgelig er en fantasi, leger jeg med tanken om, at det virkelig skulle være et ikke-jordisk væsen. Personen er ude for mit hus og går tæt på dørene ved flere opgange, som for at aflæse navneskiltene. Pludselig slår det mig, at han ligner min gamle kæreste, som jeg ikke har set i 7 år. Så måske ikke kan huske præcis hvilken opgang jeg boede i. Ved en af opgangene ser han sig tilbage og synes også at genkende mig. Men han går alligevel videre. Jeg ser nu, at hans hoved ikke er deformt, men omsluttet af et par hovedtelefoner. Jeg overvejer at råbe efter ham, men gør det ikke. Da jeg senere ses med ham, finder jeg ud af, at det var ham.